Leder du efter både vaskemaskine og tørretumbler, men er pladsen fortrængt til begge dele Så har LG her lavet en kombineret model, som vil leve op til alle dine behov for vask og tørring af dit tøj Modellen her kommer med en Direct Drive kulfri motor Hvilket giver dig en maskine med færre vibrationer, lavere lydniveau samt en længere holdbarhed som du kan se, så er den opbygget som en ganske almindelig vaskemaskine. Betjeningen er i den grad brugervenlig, uden alt for mange dækkedarer. Den har en god størrelse lueåbning, så selv større ting som dyner let kan kommes i maskinen. Modellen her er udstyret med en super god skånetrumle. Den vil passe på dit tøj både under vask og tørring. Den kan vaske op til 7 kilo af gangen, svarende til 21 våde t-shirts og derudover kan den tørre op til 4 kg. af gangen, hvilket svarer til 12 våde t-shirts. En stor fordel ved den her model er, at den har mængdeautomatik det vil sige, at den tager kun vand ind i maskinen til den mængde tøj, som du lægger i den. I sidste ende der vil det give dig en besparelse på både tid, vand og strøm. Og så har maskinen mulighed for at vaske og tørre dit tøj i forlængelse af hinanden uden afbrydelser. Maskinen ligger i energiklasse B, og den centrifugerer med op til 1200 omdrejninger minuttet, som i sidste ende giver en restfugtighed på kun 53%, hvilket er et rigtig fint niveau. Modellen her har som sagt en Direct Drive kulfri motor, som LG giver hele 10 års garanti på. Direct Drive betyder, at motoren er placeret bag på trumlen, og det er det, der giver en længere levetid, da den hverken har drivrem eller kulbørster, som oftest er det, der bliver slidt først. Den har alle de programmer, som du kunne ønske dig i hverdagen, men er bemærkelsesværdige programmer, der har den for eksempel babycare, outdoor, tidsstyret tørring og så selvfølgelig non-stop wash and dry, hvor du kan vaske øh, et kilo på blot en time. Men det, der gør den her model bemærkelsesværdig, er den 6 Motion Direct Drive. Det betyder, at den kan udføre seks forskellige vaskebevægelser afhængig af valg af programmet. Det giver dig et perfekt og skånsomt resultat af dit tøj med minimal slitage hver eneste gang. Modellen her måler 85 cm i højden, 60 cm i bredden og 44 cm i dybden. Husk at måle efter, om du har plads til den. Og er du i tvivl om noget, sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig på telefonen.